Og hvad med dig og Blackmail, kommunikerer I fint? Ja, det gør vi. Ja. Altså, vi har, altså, jamen det gør vi. Vi har et ret hyggeligt forhold, synes jeg, fordi at han, man skal sådan lige lære, hvordan man håndterer ham, ikke? Fordi han kan godt virke som om, at han bare beslutter ting og trækker noget over hovedet på en. Og, men det der med, at man sagtens kan sige fra, og han lytter til en. Og helt klart kan jeg mærke, at han har lært mig bedre at kende. Altså, ja. Blackman, han har sagt, at jeg skal tænke på, at vi som mennesker sidder på en pladespiller på pick-up'en, som kommer tættere og tættere og tættere ind mod midten, og til sidst så slutter det bare. Ikke? Ja. Og jeg tror, det er meget godt at have nogle... Da han sagde det, der blev jeg også sådan helt rørt. Eller sådan. Jeg tror, det er meget godt, man har nogle... den slags billeder, når man skal kommunikere sådan et eller andet. Musik er jo også bare kommunikation, altså. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.